Ja, goddag. Jeg vil gerne fortælle lidt om festivalen Djurs Bluesland. Mit navn det er Peter Astrup. Mit firma her Blues Productions. Og foruden Djurs Bluesland, så laver jeg Frederikshavn Blues Festival, som ligger første weekend i november. Siden først i 80'erne, hvor jeg kom til at se bag på plader med Rolling Stones og Can Heat og Yardbirds og alle de der, som vi fik præsenteret dengang, hvor de havde deres inspiration fra, og så, at det var Muddy Waters, det var Howling Wolf, det var B.B. King, så fik jeg en indre glæde om, at det kunne ikke passe, at folk ikke skulle have muligheden for at nyde den musikform. Og lige fra starten har mit mål med festivalen været at præsentere noget musik, som normalt ikke var på de her breddegrader. Nu er det så 2009, nu er det den 4. april, og det er Hornstedt-hallerne. Og det bliver simpelthen forårets bluesbrag. Og sikke en fest, vi skal have. Der bliver bare fuld gas, og det bliver strøm på drengen. Og der bliver bare så meget. Det er et tæt pakket program. Det er 12 timer, og det er 8 forskellige band, og det er forskellige stilarter. Så vi starter allerede op klokken 1, så det bliver ikke noget med at fise af den morgen. Man skal bare ud og røre, så man kan være i Hornslet klokken 13.00. Festivalens varemærke, jamen det har altid været de store musikalske oplevelser, men også den fantastiske stemning og venlighed, der har været mellem folk, der bare er kommet for at have et godt og få det bedste ud af dagen. Udbuddet, musikudbuddet, jamen det har aldrig været mere varieret end det er i år. Og det er jo altid uforfalsket og livsbekræftende blues i alle dens herlige afskygninger. Det er simpelthen overflødighedshorn af varieret bluesmusik. Hovedparten, ja, det siger sig selv, de kommer fra USA. Men England, Schweiz, Danmark og sågar Egypten. Folk fra Egypten kommer og spiller blues for os i Hornstedt her. Er det ikke bare fint? Vi har ølbar i både Nordstateren og Sydstateren. Og udover ølbar, så er der en kaffebar, hvor man kan få Irish coffee, man kan få Bailey, Mexico-kaffe. Man kan få en stiv whisky, hvis man skal have skyllet det hele ned. Først på aften, der skal vi have noget mad. For uden mad og drikke, der dur bluesmanden altså ikke. Så omkring ved 6-tiden, der har vi indlagt en halv times pause. Og jeg ved ikke, om vi kan servere T-Bone Walker, Stig. Men jeg har hørt rygter om, at ham, der sørger for maden, han har bestilt de grønne slagtere. Men en ting er sikkert, der er lagt i kakkeloven, så vi nok skal få hele svineriet. Som sagt, imellem de to haller, der har vi Route 66. Og i forbindelse med Route 66, der har vi vores merchandise salgssted. Og det er virkelig et sted, man skal holde øje med, for der. Festivalen har nogle ting, men det, der gør den rigtig spændende at leve, det er, i det, at musikeren de er fløjen hertil, så har de en kasseter med typisk, og nogen kan også give på at have en t-shirt med. Men man skal hele tiden holde øje med, fordi orkestren de kommer jo ind i løbet af dagen. Og så snart de kommer ind, så har vi jo nogen, der sørger for, at CD'er og hvad ellers de har der. Og der skal man altså bare holde øje med hele tiden. Der er nemme parkeringsforhold udenfor, og der kan man parkere enten... Altså, der er handicapparkering lige udenfor, og der er mulighed for at få strøm, hvis man har nogle specielle behov der. Der er også handicaptoiletter indenfor. For hvis man har campingvognen med, eller man kommer i en campingvogn eller en autocamper, og der kan man så... købe en plads der for 100 kroner. Hvis man har lyst til det, så kan man overnatte i en af halleren inde i Chicago-hallen. Og der har vi nogle sovunderlag, som der er til rådighed. Man skal selv have sin sovepose med, og den kan man simpelthen have mulighed for det ude i bilen. Så kan man få den opbevaret inde i informationen. Og så om morgenen, så er der inde i kafeteriet, der er der så lavet sådan en buffet, hvor man kan komme ind og få en hel morgenkomplet, og der er æg, og der er bacon og noget, og det er meget fornøjeligt at møde alle de folk, der har haft gang i en aften før. Det koster 1.500 kroner. Det koster 1.500 kroner og med overnatning med morgenbuffet. Under info inde på festivalens hjemmeside, der er nogle forskellige sektioner, om man kører selv, om man vil tage offentlig transport, eller hvordan og hvorledes man nu ønsker at komme dertil. Men i det, at Hornslet det ligger faktisk midt i landet, cirka 20 km nord for Aarhus, ud af mod Djursland, så, og toget, det kører der til. Så vi har indsat et blues train, så vi har et tæt samarbejde med DSB. Og når du kommer ind i toget, så bare sig til konduktøren, at du skal til Bluesland. Så smiler han til dig, fordi han er nemlig også på vej derud.
dem inden for DSP, de vil bare ud og høre noget blues. 20-25 minutter efter, at festivalen er færdig kl. 01, så kører toget op fra Hornslet station. Op til stationen, der er der omkring en kilometers penge. Og der bliver forbindelse med de tog, der går sydpå. Så det vil sige, at man kan faktisk komme helt til København. Men i det, vi ligger 20 km fra Aarhus, så er der altså alle de overnatningsmuligheder, som Aarhus nu kan til. Derudover så opfordrer vi alle til at køre sammen. Så hvis man er nogle stykker, der kommer derfra og der. Og jeg ved, der tidligere, så er der folk, der har skrevet ind til os, vi kommer derfra, hvad muligheder har vi? Og så er der gået et stykke tid, så har en anden kontakt, og der har vi så sat de folk sammen. Så en masse har fået en masse nye venner, der kører sammen, når de skal til festivalen. Og der er mange venskaber, der er 100% der opstår på den vej. Vi har oprettet en gruppe ind på Facebook. Så hvis man går ind og søger på gruppen, der hedder Djurs Bluesland, så er der mange, der vil blive noget med noget samkøring. Og der kan man gå ind og skrive, hvis man ved, at man kører alene, så vil jeg opfordre dig til at gå ind på Facebook-siden på Djurs Bluesland og så skrive, jeg kører derfra, er der nogen, der vil med der? Og selvfølgelig, hvis man gerne vil have et lift, så kan man også skrive det. Så der skal man lige holde øje med Djurs Bluesland ind på Facebook. Med hensyn til billetter, når ja, de hurtige, de kan få den til 375 kroner, plus noget gebyr og lidt porto. Og det, at der kun er plads til 1000 gæster, det gør, at man nok skal se at komme ud af røret i en vis fart. Eller hvis du ikke har fået købt i forsalg, og der skulle være billetter tilbage, så koster de 500 kroner på døren. Så det er så nemt at afregne med for alle parter. Alle billetterne, hvis du vil købe dem online, så er det nemmest det at gå ind på billetten.dk. Billetten.dk, det er vores salgsted. De har den fordel, at de har 120 steder i Danmark. Der kan man gå ind på steder, mange steder i landet, der er der et eller andet kulturhus eller noget. Så kan man bare gå derind og få en printet ud. Man kan også få en sendt med posten. Bor man på Djursland, så har vi et samarbejde med Djurslands Bank, og de har 30 afdelinger fordelt over Randers, Aarhus og Djursland. Og der kan man få den. Det vi sælger, det er camping og autocamper og campingbilletter, og hvis man vil overnatte inde i Chicago-hallen. Hvis man bestiller dem, så kan man godt købe en festivalbillet med, men ellers så opfordrer vi os til at gå ind på billetten.dk. En super lav pris på 375 kroner for 12 timers bluesbrag. You can't beat that. Man kan tilmelde sig som bluesambassadør. Og som bluesambassadør, der er noget link til derinde på forsiden. Og det betyder simpelthen, at man vil hjælpe med at sætte måske en plakat op, men man har måske et plads, hvor der kan hænge nogle plakater. Man kender nogen, der er i en pladebutik eller inden for radio eller noget. Man kan hjælpe med at sprede det der glade budskab. Hvis man så får fat i pressen eller et eller andet, så skal man bare sige til dem, gå ind under fanebladet presse. Der kan man hente pressemeddelelse. Man kan hente, hvis der er behov for, at man skal bruge en annonce. Hvis man skal have brug for en streamer, så kan man selv printe ud og sætte en streamer i bagruden med Djurs Bluesland. Og meget muligt andet godt. Og hold øje med den der presseside. Nede i bunden, der er der også en masse spændende ting. Så gå ind på pressesiden. Det er at komme til en festival som Djurs Bluesland. Omkring 1000 mennesker. Og man møder altså de folk i de forskellige halv, når man kommer frem og tilbage. Og det er ikke bare 1000 mennesker. Man møder 1000 mennesker, der forstår musikken, og som man er lige sendt med. Og det, jeg kan sige også, det er, igennem årene, igennem de tidlige år, der har jeg snakket med folk flere. Og det er ikke nok med, at man møder hinanden, men det har altså også betydet, at nogen lige går op igennem et kirkegulv, eller de går op til borgmesteren, for der er faktisk flere, der har mødt hinanden, der sidenhen er blevet gift. Så man ved ikke, hvad der sker, hvis man kommer til Djurs Bluesland. Djurs Bluesland, meget mere end blot musik. Fordi stemningen og samhørigheden, jamen det er sgu det halvat. Med hensyn til festivalen, den lørdag den 4. april, ude i Hornslet Hallen, der er jeg glæder mig helt vildt til det næste kapitel, der skal skrives i den historie. Og jamen, vi har det hele klar til den tid. Vi har blues, vi har bøf, og vi har bartender, og de står der bare. Så jeg glæder mig. Og jeg er 100% sikker på, at kommer man derud, så får man en oplevelse, man aldrig glemmer. Velmødt og på gensyn 4. april 2009.